Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Belzac. Her har vi fat i en rigtig lækker sort skindtaske i meget, meget blødt skind. Hvis vi ser her foran, er der to lommer, og der er lige to små lynlåsrum her. Og ellers så er der et stort rum her med magnetlås inde i begge lommer. Så tager vi bag på tasken, ser vi en lynlåslomme her. Flot med de her sølvlynlåse til de sølvspænder, så det giver en god kontrast til den sorte taske. Men stort rum hernede på bagsiden af tasken. Når man skal ind i tasken, åbnes tasken med lynlås her i toppen. Og her kan vi se et stort rummeligt rum. Meget nemt lige at overskue og et flot mønstret for, så man kan finde sine pung og sine nøgler osv. I den ene side her er der lommer til mobiltelefon, kamera, hvad man ellers lige skal have med. Ser vi på den anden side, så er der en lynlås lomme til lige at gemme de vigtigste ting af vejen. Tasken har skindhanke, rigtig god længde, ligger godt på skulderen, som har godt fast i tasken. Har du lyst til at vide mere om den, så spørg mig eller kig forbi.